fremmest mange gange velkommen til Jens Vandsøs, og jeg giver ordet til dig. Tak. Ja, tak for det. Det så var der, Jens. Det var dejligt at se så mange mennesker, og jeg har derfor scoret et ur fra de der folk, der var helt lækkert på skolen, ikke kunne lade sig gøre. Og holde på skolen, hun tror, at jeg har låst dem herinde. Okay. Men jeg vil lige starte med at fortælle lidt om, hvad kunst er. Det kunne måske være meget, bare det kan du gøre på kunst. Så jeg er ikke helt sikker på, at kunstmuseet ved, hvad kunst er. Men, så jeg tror lige, at jeg vil lige køre det på dag. Altså, for mig handler kunst om kommunikation. Kunst er simpelthen en måde at snakke på. Og kunst blev opfundet for rigtig lang tid. Jeg tror, vi billedkunstnere, vi påstår det også, der har opfundet det. Det er det ikke. Det er musikerne, det var de første. Men det hele går ud på, at vi har sådan nogle ord, og dem kan vi ikke nå ret langt med. Det ved de fleste af jer. Der er sådan helt, for det banale ting kan man overhovedet ikke sige noget om. Med ord. Der går fuldstændig kaos i det. Så også ting, som vi oplever helt til hverdag, kærlighed for eksempel, ikke? Det er derfor, at 50% af alle mulige sange handler om kærlighed og sådan noget, ikke? Fordi det er fuldstændig idiotisk, at de fleste af os føler, at vi får på kærlighed til nogen. Vores hund måske, eller vores kæreste eller noget, ikke? Og så er det mærkeligt, at man ikke kan fortælle det. Men det kan vi faktisk ikke. Og sådan er der en hel masse andre ting. Sorg, glæde og sådan noget, som er utrolig vanskeligt at gøre. Og derfor har vi opfundet adskillige sprog i denne verden her. Digtesprog, som også har noget med ord at gøre, ikke? Men som i virkeligheden handler om mellemrum mellem ord. Når man sætter sig ned og kigger på et fuldstændig latterligt digt af Kim Larsen, som siger, eller sang Kim Larsen, som siger, at vi selv bliver blødt som bananen, når vi kysses, for eksempel. Ikke? Det er fuldstændig latterligt, men vi ved altså præcis, hvad det betyder. Ikke? Det der med, hvad det er for noget, det der med at kysses og sådan nogle ting. Og det samme er det med alle andre sprog. Billedsprog og kunstsprog. Jeg er billedhugger, jeg snakker i det her sprog, og det blev opfundet for rigtig, rigtig lang tid siden, hvor vi formentlig har været for 40.000 år siden, hvad jeg tror, det var en fransk hule, hvor pigerne har siddet derhjemme og ventet på mændene, der har været ude om fanden i vold og jage. Det har været i 14 dage, og pigerne er rigtig, rigtig sure. Det var allerede dengang, når mændene var på lang tid. Ja. Så det er simpelthen bare meget længere mad, og ungerne hygger dem det helvede til. Og så kommer den der flok mænd, slævende med en halv rødden urokse her. Så okay, værsgo, det er det, vi har fundet. Ikke? Og pigerne er ikke rigtig glade for det der projekt. Og mændene prøver det ned, det ved jeg med. Vi er fuldstændig handicappede i forhold til det der med at forklare os over de der piger, og selv hvorfor vi vil være væk og sådan noget. Det kan vi ikke finde ud af, så de kommer til kort. Og der, lige præcis der, hvor den første tager en urhale okse hale og putter ned i, hvad hedder det, noget blod eller andet, og vælger gigantmaleri op på væggen med store kager og regnen, der vælter ned af det, og ly, der drøner ned, og træer, der vælter ned over, og mennesker bliver stanget, og urokser og alt muligt. Halvdelen er helt sikkert løgn, men det er fuldstændig ligegyldigt, fordi pigerne og alle de andre mænd sidder også og kigger det der maleri og siger, hold da op, var det sådan? Ja, lige præcis sådan var det. Der blev kunsten født. Så kunst handler om at snakke med det, man ikke kan snakke med ord. Og det er derfor, jeg snakker om, at måske ved kunstinstitutionen slet ikke, hvad kunst er, fordi de i den grad runderer efter ord og prøver at lave alt muligt ordfortolkning, og det kan de godt det helvede til. Det er fuldstændig forståeligt, der er det, de skriver her. Men kunst er forholdsvis simpelt, fordi hvis man ikke kan forstå det, altså, så det handler om det. Og derfor er jeg uden noget råd nu her. Det har de fleste af jer måske gennem skulde, ikke? Tak. Det skal jeg jo. Og der plejer vi at redde af en film, men det har jeg sagt, at der er ingen grund til at bruge tid på, fordi at, nu skulle I har trods alt set min skulptur ude i det offentlige rum her. Men jeg vil lige fortælle, altså udover det, det er så det er mit udgangspunkt for, hvad kunst er. Det er mere simpelthen for at diskutere det. Hvis der er nogen, der har en anden holdning, vil det godt, det er bare ikke rigtigt, det er mit. Men jeg vil lige fortælle lidt om, hvad udgangspunkt, fordi mit udgangspunkt er også meget, meget forskelligt fra mange andre kunstnere, vil jeg tro. Jeg er fra Frederikssund oprindeligt. Jeg har gået i den dårligste folkeskole i verden. Frederikssund folkeskole, det hedder det, Falkborgskolen. Så rigtig, rigtig dårlig skole. Jeg var sådan en dampbarn. Det kan man måske godt mærke på mig. Jeg er sådan lidt hektisk dampbarn, så jeg kan sidde stille. Og der er noget, dampbarn jeg hader, så er det skolelærer. Og når noget skolelærer hedder, så er det klart.
lang tid, mig og skolelærerne her. Jeg ved ikke, hvor mange skolelærer der er her, der er formentlig en del. Der findes også søde skolelærer, ikke ret mange, men der er sådan nogle få. Ja, sådan her. Men i hvert fald fik han fået en masse test i skolen, fordi at jeg skulle prøve at genopdrage ham der damp-ungen her. Og det lykkedes simpelthen ikke. De prøvede at smide mig på julemærken hjem, så dengang var det ikke de fede børn, der var på tyndebrød, så blev det en masse 200 tynde drenge, der var lidt på landet, og så skulle vi frisocialiseres her. Det var jo ret fedt, fordi vi fik god mad, men udover det lykkedes det ikke med nogen af os, tror jeg faktisk, og slet ikke med mig. Jeg kom her tilbage til skolen igen, og efter de så havde prøvet endnu nogle år at resocialisere mig, så blev jeg indkaldt op til skoleinspektøren, som sagde til mig, prøv lige at høre her, Jens, enten så går du, eller så bliver du smidt ud. Så det der med at gå, det var trods alt flottere end at blive smidt ud. Så jeg gik ud af skolen i 8. klasse, og det var der omkring 68-69, hvor ungdomsoprøret var fuld gang. Og der var alle de kloge, det var dem, der var derovre, det var dem, der ville forandre verden og indføre et eller andet fantastisk samfund. Og så var der alle de andre, det var dem, der var derovre, det var dem, der bare ville ryge fandens masse has og høre en masse høj rockmusik. Og jeg synes, dem herovre, der ville høre en masse has og høre en masse rockmusik, de passede bedst til mit nye uddannelsesniveau. Så dem fik jeg simpelthen straks et længs med. Og jeg er forholdsvis fortalt som mand, jeg har endnu mere forretningstalent her, kan man sige. Og jeg solgte. Nu havde jeg ikke bælter på. Hvis jeg nu havde haft bælter, så havde jeg haft bælter. Jeg har lavet bælter og tasker i rigtig mange år. Og jeg så sad på Strøget i København, og så før jeg var 14 år. Og så sad jeg selvstændig i erhvervsstedet, så lånte jeg 400 kroner af en hud til min far. Så skar jeg ud af bælter og tasker og solgte til en formue for alle de der turister og københavnere, som vi så tjente en masse penge på. Jeg tjente 10 gange så meget som en arbejdsmand. Det var fantastisk på det tidspunkt. Sort selvfølgelig. Og jeg solgte, jeg købte straks af en mulig has. Og speed og LSD og sådan noget, og jeg har prøvet alt, absolut alt. Jeg indledte det største misbrugskarriere fra jeg var 14 til jeg var 17 her. Og efter at have blevet taget en hel masse gange, og så når vi lærer, så der kan jeg også bare se, hvordan det gik med ham, og det var da godt, at vi fik ham smidt ud af skolen og sådan noget. I hvert fald gik det jo ikke helt så godt for mig måske, ved nogen mening. Altså udover mit forretningstalent. Så jeg blev så indkaldt til min far. Anden gang, jeg var blevet taget på tid, så synes han lige, hvad han snakker med. Jeg solgte også hasten. Og så sagde jeg, kunne du høre, Jens, hvad siger du? Har du ikke lyst til at tage til Indien? Og jeg var på disse på det tidspunkt mediteret, og sådan noget. De havde enormt billig has i Indien, det vidste jeg ikke om. Så tænkte jeg, ej, selvfølgelig vil jeg til Indien. Det var altid, ja, så det er fint, jeg har købt billet, det går fra Jylland af. Fint, fra en bus i Jylland, jeg havde aldrig været i Jylland, så det var faktisk fint. Så jeg tænkte, at jeg kom til Indien og til Jylland, så måske samtidig. Så jeg tog til Jylland, til Fanø, og først der opdagede jeg, at den gamle snedige rejde havde meldt mig på den rejsende højskole. Det var simpelthen det andet hold, eller sådan noget, som startede fra Amfie Petersens imperium. Ja. Og meget kan man se om den rejsende højskole, men de ryger fandme ikke meget has. Det var ikke mange bare, det gør de faktisk stærkt, så jeg fik på det. Ni måneder, og så var det jo skummemænd. Og jeg var meget langhåret, de andre var meget korthåret og stolt satte revolutionære og gik op med sin lille mave, sin lille røde bog. Og jeg var lige ved at vende op og tænkte, nu tager jeg sgu hjem igen. Men, så fik jeg også pigerne. Altså mange kan man sige Vesterblom, men de har faktisk altid ham på køkkenet. Det har de faktisk. Så der var det, jeg bliver sgu der. Det var rigtig, rigtig klogt af mig. Så jeg blev der og tog med dem til Indien, og jeg husker det første, der skete, var, at der skulle tid og masser af busreparationer og andet med det. Så kom jeg til Teheran, jeg gik alene i Teheran, så var der sådan en gammel dame, der fandt op lige foran mig. Og jeg prøvede sådan at hjælpe hende, men jeg skulle ikke gøre, at jeg var helt alene, og folk gik bare forbi. Og sådan en brugspind, så kunne jeg godt sige, hvor jeg død, og hvad gør man der? Altså mit arabisk eller farsel eller hvad jeg snakker, den er meget, meget dårlig. Så jeg kunne ikke snakke den rigtigt, så efter at have siddet i et kvarter, så fandt jeg ud af, hold da op, jeg har dummet mig selv, men jeg skulle aldrig have sat mig ned og hjulpet hende. Jeg skulle aldrig have gået ind til alle de andre. Så gik jeg. Jeg tror, hun døde faktisk, hun var forholdsvis syg. Så hvad hedder det? Så gik jeg også senere, kom jeg efter nogle måneder eller måneds tid, så kom jeg til Afghanistan, hvor jeg boede en del tid, og var jeg hungersnød i Afghanistan i 72. Der gik jeg op på burka, det har de jo altid gjort, så det er ikke om afghanerne og talibaner, eller det er noget, de har gjort i Afghanistan. Men i hvert fald, så kom alle de der unger, 100.000 vis af unger, kom hele tiden og tækkede i, for de ville have ens penge, faktisk, tror jeg, det var. Og så sagde jeg, jeg kan ikke give jer, jeg har lige givet dem derovre.
Og så næste dag, man kunne komme, ikke? Så kunne barnet godt sidde inde i hjørnet og den der ikke har givet noget, kunne godt se så fucking døde ud, ikke? Så fuck, hvis jeg bare lige havde givet dem et eller andet der. Men det kunne man jo ikke. Men det var i hvert fald, så jeg ved mig så til, det var det værste. Man faktisk godt glemme sig til at gå blandt døde børn. Og hvad man giver dem noget, selv man har noget. Det er lidt utroligt. Det kan man faktisk. Jeg har prøvet det her, ved, og det kan man godt. Måske fordi overflodet bliver så stort. Hele den der tur rystede mig. Det kan I godt høre, men det gjorde den voldsomt. Det var nok også det, der var Andy Petersens plan, vil jeg tro. Den virkede strålende. Så da jeg kom hjem fra den tur, blev jeg revolutionær socialist. Så til den, jeg startede som buddhist. Så blev jeg fint kortmåde som de andre. Fik nærmest lille røde bog i lommen. Det var jo særligt faktisk. Men det er så lige meget. Overflyttede kollektiv i Odense. Sammen med en af pigerne. Som jeg ville stadig bor sammen med. Så det var alligevel utroligt, ja, næsten, ikke? Så det holdt der væk, det var ikke bare sådan en flød. Og det var det, men det var en stor flød. I hvert fald rykkede jeg sammen med hende, og i det der kollektiv, og prøvede så at forandre lande. Jeg ved nødvendigvis Venstreorienterede Parti, jeg kunne finde, det var Venstresocialisterne, og så en eller anden fraktion i Venstresocialister, der hed Kommunistisk Forbund eller sådan noget. Så det var helt derude, og vi gik så i gang med at forandre verden. Og det der var fordusen ved, så gik jeg lære på Lindøværftet, hvorfor det var ligesom ikke moderne at være at lave tæsker og bælter. Og så sidste det værftrænede og så pushe ind på strøget, det kunne man ikke. Det var ligesom ikke det, vi gjorde. Jeg gik at lære på Lindøværftet som smed, og var leder af lærlingebevægelsen og sådan nogle ting, og det var strålende. Og der var noget i Vesterfløjen, som også tiltrak mig. For første af at Gisbe var en usædvanlig klog kvinde. Det er altså rigtig godt, hvis man er halvdum. Det er jo faktisk bare godt, og så gik som en klog, ikke? Så kan man jo forskelligt. Det kan faktisk anbefale, at nogle af jer, der er to kloge, det kan også komme overskilt, hvem der er kloge. Det er dårligt. Men i hvert fald, så dels var der hende, men så var der en hel masse andre, der var Vesterfløj var på det tidspunkt stop fyldt af studenter her. Og de der studenter kastede sig over os få arbejdere, der var, og skulle skole os. Så alt det, jeg ikke fik lært i min skole, min dødssyge skole, min dødssyge folkeskolelærer, lærte de der studenter mig. Jeg er ubetinget den værftarbejder, der har læst flest filosofiske værker på lokomotivet på Lille Værfter, simpelthen. Jeg havde altid en eller to værker af Kant eller Hegel eller andet rødende her, og en rugrapport på maven, og så kunne man godt lide at få sove, så kunne man så bruge dem også til at det der rør. Det gør man. Man kan både sove til lukket, det kan være besøgt. Ja, men så egentlig fik jeg en uddannelse af de der studenter, så det har faktisk været en evig taknemmelig år. Og der er mange, der skiller dem ud, men de hjalp faktisk en rigtig masse af os. Der ikke var helt op på billedet med uddannelse her. Men så skete der jo det, som nogle af jer, der har været gennem samme tur som dig. Det så opdagede jeg jo så, at nogle af mine helte, hver gang de kom til, det var til den tredje verden, og de blev så ledere af en eller anden regering og sådan noget, så endte det altid udviklet sig til notoriske idioter i løbet af ret kort tid. Og blev diktatorer, og satte forkert i fængsel, og hvad hedder det, indførte nye censurregler, som bare ikke galt dem selv, som galt deres. Altså, de indførte aldrig det der paradissamfund. De lavede aldrig det der lighedsnåde, som vi havde forvirret. Jeg tror, at mange af os fra den bevægelse, som jeg var en del af, vi var sgu skide naive. Det var da meget smukt, fordi vi troede, at vi bare lige skulle indføre et socialistisk arveret, så kunne vi simpelthen. Så var der ingen forskel på mænd og kvinder, vi havde nedgået kønsrollerne, vi kunne bolle med hinanden på kryds og tværs, så vi sagde du, vi kunne leve os med guitar på hinanden, vi kunne gå ned gennem Europa og synge vores fantastiske sange med hinanden i hånden, og der blev det lighed i verden. Så tror jeg, vi havde regnet med det, så det en slags paradisisk tilværelse, og så gik det op for rigtig mange af os, blandt andet mig, at så let var det bare ikke. Og så blev jeg desillusioneret, tror jeg det hedder. Jeg vidste min sandhed, jeg havde elsket. Jeg stod og holdt mange brandtaler på svenske opsamlinger og sådan noget. Men lige så vidste jeg ikke, hvad jeg skulle sige, fordi jeg jo ikke rigtig skruede på det mere. Så derfor meldte jeg mig ud af alting, og nu kan man altså ikke melde sig ud af Lindøværftet. Rigtigt. Med mig og Møller, vi havde forsøgt anstræk for, at jeg havde forhandlet en usædvanlig god aftale gæld på lærlingene. Det havde de aldrig tilgivet mig. Og jeg blev så fyret i forbindelse med en nedskæring. Og jeg kunne hos kollegaerne strejke, så jeg kunne fandme ikke strejke, for jeg meget, meget gerne fyres. Og da jeg var helt så sådan arbejderleder i Odense, så var der absolut ingen, der ville ansætte mig. Det var jeg sådan udmærket klart, men der var sgu ikke, der ville ansætte mig, og det passede mig endnu bedre. Fordi at nede i kollektivets kælder,
havde jeg fundet ud af, at jeg kunne lave smykker. Jeg genoptog simpelthen mit projekt fra starten af 60'erne. Med ikke at lave bælter, men denne gang at lave smykker, og jeg lavede små armbånd og ringe, især til min kone, som så, og hendes hvad hedder det, hendes veninder kunne godt lide mine smykker, og deres veninder kunne godt lide mine smykker, og dum, lige hurtigt udviklet til en butik, og tænkte, det var sådan en kasse, og så har jeg alle øreringene her, og alle armringene stået her. Jeg blev simpelthen gadesikker igen. På fagforeningens understøttelse. Ja, socialt drager var jeg længere med. Noget fantastisk til, det kan jeg anbefale til. Ja, hvor jeg så tog rundt i hans gamle pandekus, så boede jeg rundt omkring, og hvad havde solgt de der smykker. Og jeg er faktisk ret satte smykker. Jeg kan sige, det bliver nødt til, der var ikke andre, der havde set dem måske. Og det gik faktisk utrolig godt. Jeg begyndte at komme ind i nogle butikker, og jeg skulle også have flere. Fordi det er om sommeren, man sætter smykker. Det er enormt svært at sætte smykker, når det regner og vinter. Det er jo skidt. Så derfor skal man sælge det hele på en gang. Så derfor har jeg flere kasser og flere, der kører rundt og solgte smykker for mig. Og så ved alle jer, der har været socialt drager, at man skal holde op lige før det bliver opdaget. Det er meget, meget vigtigt, at det er sådan, at det er. Ja, der er jo ikke nogen her, der har gået for sent, men de vil så også ikke kende det til, at det skal man ikke. Så det gjorde jeg, at jeg fik simpelthen min fagforening 1985, og sagde, prøv lige at høre her. Jeg vil godt vælges ud. Jeg skal være kapitalist. Så skal du være kapitalist? Det er da sandt, hvis du nu går op og skrædder om socialisten de sidste 15 års menneskelige rad for sådan den rødeste arbejder i Odense, og så kommer du og siger, at du skal være kapitalist. Ja, sagde jeg. Man kan jo ikke sige det der med sociale bedrager og smykker og sådan noget til. Heller ikke selv, at det er næsten ens venner. Så det sagde jeg. Men jeg vendte mig ud og blev kapitalist. Så i 1985 startede jeg som selvstændig erhvervsliv. Ja. Og det gik strålende. Jeg havde alle modellerne gået ned på modemarkedet, og jeg lavede sådan nogle var det der dansk modebranche. Det kan måske ikke se på, men jeg interesserer mig faktisk for tøj. Altså pigetøj. Det er godt set. Men i hvert fald, interesserer mig det for tøj, og jeg solgte de der øvrige. Jeg lavede to kollektioner om året, og det gik rigtig, rigtig godt. Og det var faktisk sådan, at det gik for godt. Det var dødssygt. Jeg havde repræsentanter kørende i Norge, Sverige, USA, og jeg havde 300-400 forskellige smykker. Det er rigtig dumt at have det, jo så mange. Ikke? Og de valgte altid dem, jeg ikke havde, og jeg havde alle museerne. Jeg har sådan to museer, som tænker, at man skal rive penge ud af folk, inden de kommer ind. Og der solgte så også mine smykker rundt omkring. Så det gik fint. Men det var bare så dødssygt, fordi at det gik så godt, at jeg skulle skrive fakturer hele tiden. Det er jeg, der har det, du synes. Så jeg tænder overhovedet ikke på penge. Jeg synes, det var sjovt at lave smykker, det var ikke sjovt at sælge dem virkelig. Det var dødssygt. Så derfor lavede jeg smykkerne større og større. Nu har jeg ikke nogen struktur, ikke kunne jeg gøre. Jeg lavede sådan nogle fantastiske, lækre... De er sgu ikke engang på udstilling, jeg skulle tage det med. Det har jeg gjort. Sådan nogle lækre kvindetøjskulpturer. Jeg har altid haft en formidabel fantasi om, hvordan kvinder ser ud inde under tøjet. Det synes jeg er helt utroligt interessant. Hvorimod det der med at hive tøjet af dem er noget råd, synes jeg. Det er ikke så interessant. Men tanken om det er helt fundamentalt hver gang. Så lavede de der kvinder, og så lavede jeg nogen til bronze. Så store kvindetøj og med folder ned af ryggen og sådan noget. Så kunne jeg have min egen fælles. Og så kvindepillede jeg ud. Så der var kun sådan en torso stående i det der, hvad hedder det, i bronzen her. Og så kunne jeg fantasere, kunne have min fantasi i fred, hvordan hans fantastiske baler var, eller ryg og bryst og det hele, for det styr på det der. Ja. Det var meget godt. Og så skete der det for underlige, og så kunne jeg begynde at nærme sig lidt på kunsten, ikke? Så skete der det for underlige, at alle puttede jo deres kvinde ind. Fordi jeg havde jo sådan set erkendt, at jeg aldrig nogensinde kunne nå den kvinde, som jeg så. Hun eksisterede simpelthen ikke. Hun skal heller ikke eksistere. Det var dødssygt, hvis hun var der. Hun har det fint inde i mit hoved, den der pige. Og så ser du det, at alle kvinder kan være nede i den der kjole. Hun er sikkert for gammel, og jeg tror stadigvæk, at min kone kan lave sig. Jeg laver sig, at hun er en ældre gammel dame på 62. Det er faktisk stadigvæk. Og nu er der over 62. Men det er faktisk stadigvæk, hende laver, og så jeg går også med alle de andre, så det, de ser den der, så de putter deres kæreste ind i den, og ser, hvor stor op er lille, og hvordan hun er blevet, og farve huden hun har, og sådan noget. Og det er måske derfor, det gik rigtig godt med at sælge dem, fordi alle synes, det er nogle fantastiske skulpturer, jeg lavede. De var bare ikke klar over, at det slet ikke var mine skulpturer, der var fantastiske. Det var deres egen fantasi omkring det, der nu lå ind
skulpturen, som de ikke kunne se, der i virkeligheden var det interessant. Og det gik simpelthen så rigtig godt, og folk spurgte mig så, og hvor vil du så hænge den henne, den her? Så prøv at se, hvad jeg hedder, og mit firma hedder Svøbesmiddel, ikke? Så hvor vil du så hænge den? Så jeg hører ikke, den ikke bruges til bællespillerne, den ikke bruges til. Og det problem, det kan ikke bruges til en skid, så jeg stillede den der. Og sådan blev jeg fældet for. Så det er der måske mange, der siger, det kan man godt se på min skulptur, det er der svært, når man gør det. Det her pure sandhed om det. Og det gik utrolig godt. Jeg ringede rundt til alle mine guldsmede og sagde, prøv lige at høre, jeg gider simpelthen ikke lave flere smykker til jer. Jeg ved, hvorfor ikke, og det har de ikke købt nok. Jo, det er det der penge, jeg købte af for meget. Og det døde sygt, det gider simpelthen ikke. Så jeg prøvede det alle sammen. Så det eneste sted, man indtil for nylig kunne købe smykker, jeg støber stadigvæk i bronze, jeg selv, fordi jeg uddanner nogle gange nogle lærlinge, og det er godt lide det der søsmedarbejde. Men ellers så er det eneste, man kunne købe mod mit værste. Det kan man så ikke engang, men nu er jeg svidt helt ud, fordi vi fik et indbrud for det. Så blev jeg simpelthen, så var det skulptur, der arbejdede med. Da jeg stadig var en del af modbranchen, arbejdede jeg sammen med de der, superdesignere. Erik Mortensen for eksempel, og Jean Fu og sådan noget. Altså, og de er jo overhovedet ikke interesserede i kvinder. Ja. De følte sig alle sammen. Ja. Så det er altså ikke lige, men de er interesserede det samme som jeg. De er interesserede i kvinder, og de er interesserede i de der folder, de der draperer. Det er det, der er interessant. Og det arbejdede jeg med i 2-3 år, 4-5 år, hvor jeg lavede de der æstetiske ting. Man kan sige, at jeg brugte det fra 1990 cirka til 1980 til 1990, brugte jeg min tid på at lave æstetiske ting. Altså det smukke i verden. Ja. Kvinder er noget af det smukke. Og alle mulige skulpturer af den type lavede jeg faktisk. Men så skete der nogle ting i mit liv og i jeres liv her. Altså først skete der jo det, at Berlinmuren faldt ned. Og den er blevet nedlagt. Og der var en enorm eufori på det tidspunkt. Nu skulle verden være en. Der skulle ikke være forskel på røde og hvide. Det var fantastisk. Indtil vi så lige pludselig opdagede, at Berlinmuren havde holdt anden end det røde og det hvide fra hinanden. Den havde faktisk også holdt hele verden ind i et gigantisk spænd for at undgå, at folk de rykkede sig ret meget. I Afrika og nogle andre steder havde folk tilbudt heldigvis den røde eller den hvide blok her. Lige pludselig var det skidt sammen, og så havde vi problemet med, at der stadigvæk var forskel på rige og fattige. Før tid tog vi imod de røde, når de kom. Det gjorde vi ikke mere, det fandt vi helt hurtigt ud. Det var sådan noget, det var fattige alle de der røde, det var noget rod. Så derfor, kan man sige, begyndte vi at forskanse os. Hele flygtningeproblemet opstod på det her tidspunkt, fordi vi skulle bevæge sig rundt omkring i verden. Så det var det første problem, der gjorde, at jeg bevægede mig væk fra mine kvinder, som jeg stadig laver i øvrigt. Fordi at lige umiddelbart efter, så havde jeg en stor udstilling på verdensudstillingen i Sevilla, hvor jeg skulle lave nogle meget store skjolder sammen med Krupp-koncernen. Jeg havde sådan en kæmpe udstilling på kunstperioden dernede, den internationale kunstperioden. Men på det tidspunkt i 92, der var også, der kom hele den jugoslaviske borgerkrig raslende. Jeg ved ikke, om I kan huske det, men det var meget voldsomt, særligt, at det brugte som politisk strategi og masse voldtag kroatiske kvinder her. Og det, der var interessant, eller det, der var rædselsfuldt ved den jugoslaviske borgerkrig, var, at det var folk, der kendte hinanden. Det var folk, der havde boet i små, fitte byer som Randers og Odense og et land som Danmark størrelse eller sådan noget. Og nogen vidste ikke engang, at der faktisk var forskel på dem. Og lige pludselig gik det fuldstændig galt. Det var faktisk de gamle skolekammerater, man slog ihjel. Det var ens gamle venner, man slog ihjel. Det var nogle familier, der blev splittet, og det rystede mig fuldstændig. Jeg har tit været i Jugoslavien. Ikke fordi jeg sagde, at jeg stod i Jugoslavien. Jeg har aldrig fået noget, der har rettet, at der åbenbart den her krig. Men det er også det ligegyldige. Det handler om, var, at de begyndte at gå amok mod hinanden. Og jeg har altid opfattet, at det var en af de lande i den kommunistiske blok, som jeg godt kunne lide. Jeg synes, at alle de andre var dødelige, altså østtyskere og fortsat, synes også, at det er tunge røver. Men jugoslaverne var faktisk forholdsvis åbne. De vidste utrolig mange danskere, så måske også derfor, at de rystede så meget. Jeg tror, jeg havde forestillet mig, at jeg havde gået med en forestilling om, at efter en afsvittelse gjorde vi det ikke mere. Jeg tror, jeg har kommet for at se, at vi er blevet så kloge, og vi ved så meget, og vi er blevet så civiliseret og snakker så pænt til hinanden, og klæder så pænt, som I gør nu her, osv. osv. Har sådan en fint kunstmuseum og regler for hinanden. Så gør vi ikke den slags ting. Så kan vi ikke gå amok mod hinanden. Så er der sådan en grænse for, hvad vi vil gøre. Så er vi blevet civiliseret. Og så gik det op for mig, at sådan er det bare ikke.
der kan ske nogle ting, som gør, at vi overhovedet ikke er civiliseret på nogen måde. Så jeg satte mig simpelthen ned og læse tykke værker om det. Sigmund Bauman, som har skrevet en bog om modernitet og Holocaust, for eksempel, og beviser, at jeg troede, at moderniteten var et boldværk mod Holocaust. Og det brød han fuldstændig ned. Det viser, at moderniteten er en forudsætning for Holocaust. Det slags ting. Jeg så rystede mig fuldstændig. Jeg fandt ud af, at der skal ske ganske, ganske bestemte parametre i hver situation, så skvatter den sammen. Og hvis den skvatter sammen, så bliver det så dyrt. Der skal ikke ret meget til, før vi kan begynde at masseholdtage hinanden. Og så sætter du vores gamle skolekammerater eller noget andet. Det der er interessant, det er, når man spørger de der mennesker bagefter. Det gik jeg faktisk rundt og spurgte nogle af de der mennesker, også i mine gamle, han er sådan en, der har været i Tyskland under krig her. Så spurgte jeg, hvad fik jeg til? Hvad fik jeg til det? Den 1937, under krystalnatten, og kaste stenene ind til den jødiske boghandler. Har så altid været en opsød mod, og hvorfor gjorde jeg det? Og så siger de alle sammen, det er interessant, så siger de altså, det foregår meget naturligt på det her tidspunkt. Det er det rystende. Det siger de næsten alle sammen. Så i virkeligheden ved man ikke, at man bliver forført. Altså man ser noget forkert. Pludselig så jeg en fjernsynsudsendelse med de der jugoslaviske piger, som så kroatiske kvinder, man har slået deres kvinder og børn ihjel. De var vandret hele vejen op gennem Tyskland. Det havde Tyskland den mest liberale flygtningelovgivning i Europa. Og man havde i Rostov, der havde lavet nogle vildt grimme bygninger, som var meget, meget grimmere end ude i Vollsmose eller sådan noget. Ikke? Og der skulle arbejde deres elever være lykkelige, og de startede lige imod, at var færdig til tredje. Ja. Den brugte man så til at internere de der piger, der sad med deres voldtægtsmands børn i maven osv. osv. Og så kan vi så kaste sådan en skinhest, der kastede Molotov-cocktail ind ad vinduet. De blev så evakueret ud, de der piger. Og så var der en journalist, der spurgte, hvorfor gjorde du det? Og så siger han, jamen det er jo bare fordi, at de har jo bare planlagt det her for at komme op til Tyskland her. Det er jo simpelthen, det er jo rent fake det hele. Så gik det op, og han troede på det. Altså, det må sgu være mærkeligt at stå deroppe på balkonen. Ens barn og ens mand er blevet slået ihjel, og man kan være en masse bold til ens gamle skolekommer, når der er gået 2.000 km for at komme op i Rostov af alle lortesteder i verden, ikke? Og så bliver interneret i betonghetto, som end ikke den østtyske arbejderklasse gider bo i, og så står der en idiot dernede og påstår, at det er noget, man har planlagt. Så der kan man komme ud. Men det tror han. Så jeg forbedrer til at undersøge, hvordan skal jeg gå for at blive ham? Opdagede også, at jeg ikke selv skulle gå så langt. At jeg også selv måske var i gang med en forførelse. Og jeg måske var i en situation, hvor hele min verden og hele min situation var ved at komme på det punkt, hvor den er ved at skride sammen. Altså hvor de der tendenser til afstumpethed kommer frem. Det blev jeg enormt bange for. Jeg blev bange for selv at være en del af det. Så derfor besluttede jeg mig på et tidspunkt til at blive pladerhumanist her. Så jeg er en fuld god pladerhumanist. Der findes kun et boldværk imod det her nemlig. Det er at påstå, at alle mennesker er mennesker, uanset om de er, hvad hedder det, røde, hvide, sorte, blå, hvad farve de har, hvad etnicitet de har. Det er ligegyldigt. De er alle sammen mennesker, derfor de krav på at blive behandlet som mennesker, altså som anstændige, også selvom de er fattige. Og den der pladerhumanisme, kan man sige, frigjorde mig. Lige så opdagede jeg, at måske kunne man også bare nøjes med at være pladerhumanist. Måske, når folk så spurgte mig, hvis jeg nu mente et eller andet om den tredje verden eller noget, når folk så spurgte mig, hvorfor? Hvad mener du så med det? Så siger jeg, det ved jeg sgu ikke. Jeg vil bare ikke have, at de dør. Altså, måske kan man godt komme en fuldstændig åndsvær udsagn, så vi vil ikke acceptere, at der dør 20.000 børn en dag. Så er der nok en kloge nogen, der siger, hvad har man så tænkt dig at gøre det? Så kan man måske godt bare sige, det ved jeg sgu ikke. Altså, jeg er også fuldstændig ligegyldigt, hvad du synes. Jeg vil bare ikke have det. Måske er det okay bare at have den holdning. Det, lige præcis, det lyder lidt mærkeligt måske, men det frigav mig, og det frigav hele min kunst i virkeligheden. For det der kunst nu er blevet min nye sprog, og da jeg er meget produktiv menneske, så tænkte jeg, det skal hældes ud over verden. Ja. Så jeg fik straks i gang med at producere 20 tons svin, simpelthen svinehunde. Jeg vil simpelthen lave et visuelt billede af, hvad det var for noget, vi var i gang i, hvad det var for en civilisations-crackdown, som jeg vurderede, at vi røg ud i. Så i 1992, efter jeg kom på verdensudstillingen, gik jeg simpelthen direkte i gang med at støbe svin. Og det gik. Jeg fik en masse folk, jeg fik 100 mennesker til at hjælpe mig, og vi stillede dem ud over alt i hele Europa,
som symbol på, at lige pludselig en dag, så ville den her være et symbol. Lige pludselig den ville forført os så langt, så vi mente, at ham her, han var helt utrolig, ligesom det skete i 30'erne. Min tanke var, at det er dem, der bygger muren, der bliver forrådet, fordi at vi prøvede at afskære os på de fattige hele tiden. Så jo mere vi afskærede os fra dem, jo mere forrådet blev vi. Vi skal lige have historien om Berlinmuren, det bliver nødt til at tage Berlinmuren startede med at bygge op der i slutningen af 60'erne, der byggede man den op rundt omkring Berlin. Og det gik fint, fordi de første havde taget stigen, og så kravlede de over, der var ikke ret højt, det var ikke 3 meter højt. Det var ikke meningen, så derfor ryddede man cirka 50 meter på den ene side. Det fungerede nogenlunde, så kunne man sige, hey, nu er det med stigen væk med dig. Det fungerede bare heller ikke helt nok. Så minerede man området. Det fungerede faktisk. Så inden så var nogen, der fik sprængt delen af, så vi skal være lidt den vej og så videre. Men så kunne vi se stierne, indtil Honecker gav ordene om at skyde alt, hvad der kom ind for Berlinmuren. Børn, katte, hunde, penge, alt på skudder, som automatiske skydestol og retterne her. Han dømte dem senere for den beslutning omkring at skyde folk. Problemet var, at Honecker havde ret og har ret. Man kan kun hindre folk i at flytte sig og komme over en mur, hvis man vælger at skyde dem. Der findes kun den måde. Og det er præcis den glidebane, den hele administration, alle jer og hele Vesteuropa og alle os er på vej ud i. Vi prøver at undgå, at alle de her mennesker fra den fattige del af verden, alle deres børn og skilte piger, de kommer op her, så derfor lader vi dem drukne i middelhed. Derfor lader vi dem sidde i sandhumlejren, så de rødner op i 10 på 10. år, ved vidende, at det er noget lort, men vi gør det for at sende signal til alle de andre rundt omkring i Afrika og i Pakistan og alle mulige andre steder. Så I kommer herop, så kommer jeg over sandhumlejren, og det er fandme dødssygt her. Eller I brugner i middelhed eller noget lignende. Så vi sætter signalpolitik, vi er allerede begyndt at organisere de første bomber, kan man sige, eller de første granater. Og det er måske den glidebane, jeg vil prøve at forhindre med svinehunden. Det ved jeg jo hver, det overhovedet ikke lykkes. Men jeg har stillet de der 20 tons op ulovligt. Det må være et af de første streetart-aktioner, der nogensinde har lavet Danmark eller verden, vil jeg tro. Jeg havde de der 100 mennesker til hjælp, og der var de autonome. Og så stillede vi op i dybeste hemmelighed, så vi op alle de der pladser. Vi havde 20 biler kørende, tror jeg. Så det var 2 døgn til det måned. Hvor meget vigtigt skulle være op lige præcis på samme tid. Vi havde faxet, vi sendte ud, dengang var der ikke internet her. Og det gav en kæmpe diskussion rundt omkring i Europa. Det fungerede faktisk utrolig godt, rent diskussionsmæssigt. Og der var flere steder, hvor der var enormt mange forskellige reaktioner. Vi havde selvfølgelig sørget for at tage sådan noget ens tøj på og opdagede, at jeg kunne til første gang kom, det var i anden verden, så synes det er nok i anden verden. Og så kom der sådan 2 betjente, de kom på 6 om måneden, fandt de lavede det væk, de kom gående, så gik de hen og kiggede. Nå, hvad laver I der med den der svin? Og så var der en journalist, der var med. Han sagde, og har de fået tilladelse til det, så var han nok pæk, så sagde han, det er vel sådan noget EU noget. Nå, det er EU noget, okay, det er det. Men det her, plus at vi så, og så fandt vi ud af, jo frækker vi var jo bedre, simpelthen. Så vi havde ens arbejdstår på, på et tidspunkt spærrede hele Bastillepladsen af, og det er til et godsbords rundkørsel i Paris, ikke her, og på bilerne tilbage, og bilerne på kranerne, og det var kranen, og det var svært, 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 og det var ret voldsomt. Og det fungerede faktisk utroligt godt, stort set alle steder. Og vi kørte ind med sådan noget TV på forskellige, vi havde det der autonome, Telestop, for det hed dengang, havde filmet det og kørte det på TV-kanalen, men vi kunne ikke få dem til at tale, fordi det var anonym happening, der hedder Cogito. Det var min mening, at jeg skulle lave sådan et anonymt spor, hvor jeg kun ville lave anonyme happening af den her slags, så kunne jeg have en kjole af fred, så kunne jeg bare lave det der, det var min plan. Men det blev grummet til skarpe, for jeg kunne simpelthen ikke få pressen til at tale. Få kørt den højt nok op i gear, så jeg valgte at presse ned i Barcelona, og så rullede den så igennem hele verden, så vi fik den op at stå på den her måde. Og der skete alle nogle andre ting i Innsbruck, i Bonn, der kom den på Kunstmuseum for eksempel. Den står faktisk stadig foran den tyske nationalstats samling, og hvor man står inde i Bonn skriver pæne breve til mig indimellem. Hvorimod i München, altså det samme land, der blev borgmesteren så stik tosset. Altså hvis jeg nogensinde kom til München, blev jeg simpelthen sat i fængsel osv. Han solgte den senere til fru Karsten Miller, som er en meget, meget sød dame, som samler på svin.
det findes. Det kommer at være at findes. Det finder man sammen på svin, ja. Og sådan noget. Og hun har det største svin i sand, ikke? Det var meget godt. Så i hendes have her. I Innsbruck, og borgmesteren er lidt så sur, som ham i hvad hedder det? I Mønse. Så han fjernede den også. Så fik Berlins borgmester, dagen efter fik Berlins borgmester sprang, Wiens borgmester fik sprang fingeren af, fordi at der var nogle nye nazister, der havde sendt nogle brevbomber ud til alle borgmesterne rundt omkring i det sydlige Europa der. Og det gjorde, at ham der borgmesteren sagde, det kan sgu godt være, at der er noget af det, kunstneren siger. Det var hellere, den handlede netop om de ukrainske flygtninge, fordi de har faktisk taget imod dem på det her tidspunkt i Østrig. Vi må hellere sætte den op igen, så derfor står den nu i Innsbruck. Så den har alle mulige mærkværdige historier, og det bliver svin, og eksisterer stadigvæk rundt omkring i alle mulige steder. I Sverige, der var det svensk TV, skulle lave udsendelse omkring, hvor den blev af i Sverige. Og det viste, at det var givet til Anna Lindt, den legendariske Anna Lindt her. Så hvad hedder det, på det tidspunkt var kulturborgmester her. Og så viste det sig, at Anna Lindt, hun havde ringet til mig og spurgt, om jeg ville have svin igen. Så sagde, nej, jeg synes, vi skal prøve at gøre noget med den. Det gjorde hun, sætte den til destruktion. Så er der svin, at han ikke prøver at destruere sit egen svinehund. Det lykkedes så ikke helt, fordi at, hvad hedder det, meget, meget nærmest TV-dagen ringede så til destruktionsfirmaet og sagde, hvad har I gjort af svinet? Ja, det vil jeg lige prøve at kigge vores papir, og så kigger jeg lidt papir, og så ringede han 2 timer efter til TV-søgelsen og sagde, for jeg er frygtelig skamfuld, jeg bliver ikke destrueret af den. Jeg synes faktisk, det var en års søn. Den står, altså alle svensker har sådan en sø og et hus. Og der står derude på mit sommerhus, eller hvad du hedder, sådan en svensk hus der, ikke? I må ikke tage den fra mig, så vil jeg vise, hvor det er henne. Så tænk sig, at svinet svært blev reddet fra Anna Linds knusning af en svensk organisationsarbejder. Er det det, der synes jeg? Ja, det synes jeg faktisk, det var. Og så vi har prøvet noget, der hedder, Intelligent Service, hvor vi så prøver at undersøge, hvor den er henne. Jeg kommer op og popper op hele tiden rundt omkring i Europa, men er stadigvæk en del af den her diskussion. Og vi har brugt alle mulige steder som symbol på, kan man sige, det der ligger lige under huden på os. Det der ligger lige under vores civilisation. Ja. Okay? Det var stort. Nu skal jeg lige kigge på mit dameord. Ja. Stop på. Svin. Og det er sagt. Ja. Det er jo ikke meget spørgsmål, det er, hva'? Ja. Du sagde jo, hvor mange tons der var, hvor mange i styk? Ja, de var 12 stykker. Der var 20 stykker, der var 22, ikke? Ja, og det er fordi, de skulle være så tunge, at først havde stillet dem, så de ikke flygte. Ikke uden at brænde og sådan noget. Og vi sagde brev ud, og de anden måde at få lov til at stå der 14 dage. Og det gjorde de faktisk de fleste steder. Vi skal prøve, at vi havde hijacket allerflotteste pladser i hele Europa. Gammelpladsen af Amsterdam, Kristendiepladsen i Paris, og Operapladsen i Lyon, og det vil jeg ikke lagt fingre imellem, det er jo ikke det. Men de fik bare til snakken, der var lov til at stå der de fleste steder, så nåede de uden problemer, undtagen udelse. Det var bare skoven fra. Og jeg tror, det var en anonym start, så jeg vidste ikke, at i Odense havde de et meget, meget energisk rådhuspatent, som så gik ud og så det der svin, så sagde jeg, hvem stillede det der, og det var selvfølgelig ikke, der ville sige, men det var der stillede lidt der, så sagde han, den skal væk, og han er en fætter, der havde en kran. Og han var ikke som en fætter, der fætter, han kom grønne, og den der kran havde en enorm kran. Og jeg havde selvfølgelig sørget for, at der var alle mulige kameraer op til, for jeg var selv på vej i Barcelona på det her tidspunkt. Det er sådan lige meget, i hvert fald tog den og gav nogle helt utrolige billeder, der rød rundt i hele Europa, den der kran, tog den der op på svinet, op på lasten, og kørte den væk, og han så meget tilfreds ud, og så prøvede han sådan, at det var skjule kameraen ind i sådan her. Det skal man aldrig kunne gøre. Det er meget, meget dårligt. Nå, hvad er det fra den væk? Og så er det jo ikke engang, at der kun var 2 TV-aviser. Altså, hvad med så har du over TV2? Det er lang tid siden det her. Nogle af os ikke født, jo. Der var kun 2 TV-aviser, og han var så i den ene her, men jeg kan ikke huske, hvad for en, det var, tror jeg, det var TV2 sammen med mine medarbejdere, og han var, det var socialdemokratisk borgmester, Werner Damsgaard. Han kom med børnene, og så blev jeg spurgt, hvorfor har du fjernet den der svin? Så kommer man af, og så lige skidt op, der står faktisk på det der svin, der står der, må I ikke fodres, og så står der, så står der, at den forsvarer de vesteuropæiske idealer, frihed, lighed og broderskab og den slags, den franske revolution. Og lige pludselig gik det om på borgmesteren, han havde fjernet en socialdemokratisk gris.
faktisk ikke vildt gode til at knalde om. Ja. Og han var faktisk meget gode til at, ja, det var skandaløst, det der røde patienter fjernede. Ja, ja, hvad har der røde patienter til? Og det er jo også noget, der er noget. Hvem har lavet den, og der var ikke og han vidste ikke, på det tidspunkt vidste han ikke. Jo, han vidste faktisk godt, at det var mig, der lavede den. Vi opdagede, at det var nogle oceansk kunst, så det var endnu mere pinligt. Det eneste sted i Europa, der blev fjernet, det var der. Så det er ikke med, at der gik bud til stadsgartneren. Det har Alby også. Stadsgartneren, som så han reddet den og havde fundet cement med rigtige farver. Han kunne også have det, og det og sparkede den pænt ud, og så stod den på, så stillede pænt op på den der plads, og så stod i langt, så stod der halvanden år, de turde simpelthen have rådet røret. Nu har jeg fået med, at jeg ikke sørgede for, at den kom op. Men det er lidt den ene kernen i det der projekt med de her ting. Det er, at det er en slags teaterstykker. Jeg arbejder på sådan nogle slags teater, det er det. Den er Boal, Augusto Boal, som er den brasilianske teatermand, hvor så går på, det er masser af sådan nogle teater, så man skal bryde ind og sådan noget. Det er jeres skole, der er gang til over rundt, ikke? Og så skal man bryde ind, så skal man skifte roller og sådan noget. Men han lavede også noget andet. Han var, hvad hedder det, han var teatermand under fascismen i Brasilien. Og så havde de sådan en tricks med at gå ind på hver sin side og gå ind på den ene side og den anden side af bussen her. Så gik de sådan to teater for, og så startede de en kæmpe diskussion, ikke? Prøv at høre her, hvorfor fanden går du ind på ham der, og så videre, så videre, det er diktatoren, det er nu meget præcis, og så startede en kæmpe diskussion, og lige så var gang til to, så skred de igen. Og det gjorde det var sådan, det hedder skueteater. Så på den måde lavede man det der skueteater hele tiden, og fik gang i diskussionerne. Det var virkelig deres koncept på en eller anden måde, jeg kopierede det bare at stille skulptur op. Og det fungerede rigtig, rigtig godt, og det er derfor, de skulle stå på nogle helt bestemte pladser, det hedder svin, ikke? Men de skulle stå på et sted, hvor de blev nødt til at fjerne det. Jeg kan ikke stå det som svin på rådpladsen på E, eller det går ikke. Så der, hele den diskussion var enormt vigtigt. Det var bare ikke... Og plus, man kan sige, at herven fungerer i kraft af, at folk kommer forbi, og så sidder der siger, hold, der står et svin, hold, det er interessant. Og lidt så kommer en anden, der siger, det er kraft, hold, hvor meget der er pæltet og stillet det. Og så er der en diskussion, og så kører det. Og det er der, præcis med spændet på det her. Jeg sætter mig bare ned sammen i andre og kigger på dem her. Og så går det ikke kage i det, eller der ikke går nok kage i det, så sørger for at stille ind til op. Jeg har sørget for at ringe til en journalist, så han også kan blande sig i debatten. Ikke? Men i virkeligheden foregår helt spændet i diskussionen, den foregår i mellemskulpturerne. Altså mellemskulpturerne bliver stillet op i, eller historien, den der bliver stillet op i Odense, den der bliver stillet op i København, den der bliver stillet op i Lyon. I virkeligheden er det spændt i diskussionen, der er kunst. Så der er mange, der sidder og siger, er det nu kunst? Og altså, det er en latterlig diskussion. Det er lige meget endnu kunst, og hvad hedder det, og det der svin. Det er det måske slet ikke, fordi det er slet ikke det, der er interessant. Det er debatten, det er måden at lave konstruktionen på. Det er hele debatten, det er hele billedet, det tidsbilledet. Det er det, der er interessant. Det er der, hvor det er. Lidt ligesom det der med digtene. Det er mellemrummet, der er interessant. Det er ikke de enkelte værker nødvendigvis, og så er det ikke svinen. Altså. Det er den måde, du stiller op på. Det er historien, der er interessant. Ja. Så det er en del af min handlings her, som er lidt specielt. Jeg tror, jeg er den eneste, der står set arbejder på den måde. Det bliver mere populært, tror jeg. Og det er derfor, det kræver en vis form af provokation. For mange spørger, om jeg gør det her for at provokere. Altså, det gør jeg jo lidt, men ikke rigtigt. Men hvis det ikke indeholder en vis grad af provokation, så fungerer det simpelthen ikke. Det dur ikke alle for at bare komme forbi svin og sige, gud, der står svin, hvor er det fedt, så er det videre. Det giver simpelthen ikke. Det skal være så værre eller en anden, der gør, at folk står op og bliver sure. Og der må helst ikke være for mange sure, der må heller ikke være for mange glade. Så gør det bedst for mine hænder. Jeg skal lige... Derfor nu har jeg kun... Åh, man er ikke begyndt at kigge på mig nu. Ja. Hvordan fik du det finansieret? Ja, det var faktisk lige det, du godt spurgte. Ja. Det er nemlig meget interessant, hvordan fanden får man det finansieret? Det er et kæmpe problem. Ja. For de skal jo forestille jer, at jeg kom jo på den der modebranche. Altså, jeg er faktisk nogenlunde rimelig forretningsmand. Jeg har spurgt til at sætte smykker og læderværer og hast og sådan noget. Det er faktisk udmærket. Det kører noget, men det havde jeg også taget med mig også, så når man laver de der skulpturer af kvindekroppe, og arbejder sammen med Erik Mortensen, og de er der inviteret til brunch nede i Marcellesborg Slottspark, hos dronningen, ved, der står også en skulptur af mig, som hun har fået til tekstilindustrien, tror jeg, i sin tid. Så jeg lavede de der skulpturer, og det gik faktisk rigtig godt, og jeg lavede verdensudstillingen, og jeg ringede til Krupp-kulturen og siger, prøv lige at høre, Krupp, vi skal lave nogle store skjolder, hvis I er til at sponsorere det. Ja, det er ikke noget problem, siger det overhovedet ikke, hvor meget skal bruge. Jeg skulle bruge 20 ton stål, og det kom så op på værkstedet, og det var meget, så var det rødt dyrt. Men de betalte det hele. Hvis man husker at skrive Krupp nede i bunden på, det fik jeg aldrig gjort.
Men altså, når man skal på verdensudstillinger og sammen med dronninger og modefolk, så kan man stort set få i hvert fald alle de materialer, man bare har også penge. Så jeg tænkte, nå ja, og nu er jeg så sprunget, så plader hun, hvis det her ikke er nogen, der selv at gøre. Så jeg ringer da bare til Portland Cement og hører, om de ikke vil støtte projektet med 10 tons cement. Kan I ikke lige sætte mig 10 tons cement, så jeg kan lige tale til direktøren om, så skal du død, Stine, i telefonen. Jo, Sandra, du har jo ikke, at murmesteren de kom til at tænke på indre svinehund, hver gang de putter cement i vatteren. Altså, det kan jeg godt se, men der skal nok ikke have stødt Portland Cement på svinene. I kan jo bruge dem som en slags diskussion internt i jeres organisation, om at I nu forsvarer og går ind i forsvaret for den europæiske institution. Det er jo trods alt noget, vi alle sammen går ind for, uanset hvad farve vi har. Men behøver ikke at sørge for, at borgmester får ind på det her, trods alt. Og mange kan sige Portland Cement, men de har jo faktisk et lille hængs i forhold til tidligere krigen og sådan noget. Ja. Så de kunne faktisk godt trænge til at give noget cement, men det gjorde de ikke. De ville ikke. Og fordi, jeg tror, jeg havde slået afsted med det, hvis jeg nu havde sagt, at det var afrikanske svinehunde, vi snakkede om. Jugoslaviske svinehunde havde nok også gået, det var ikke så stort eksportmarked. Men jeg påstod, at hver eneste dansk, hvad hedder det, cementdirektør, og hver eneste borger af Randers, og hver eneste murmester og mur, befandt sig en indre svinehund. Det var fandme ikke let at komme igennem med mig. Og så havde jeg sendt alle mulige 400 ansøgninger ud til alle mulige fonde. Jeg tænkte, det giver sgu nok nogle penge. Og jeg kunne huske, det første afslag, de kom ind og sagde, ah, det passer ikke i vores fondat. Og så tænkte jeg, okay, så tosset. Indtil man opdager, det er sådan en standardafslag, det gør. Ja. Og jeg er faktisk ikke sådan en, der bliver særlig sur, men når man så en halv dag går, så er det overstået. Men når så får 400, så kan man bare gå på, det tænder meget surt. Jeg vidste, at min energi kunne det, skulle være sat. Så jeg fik ingen penge. Og jeg ringede rundt til alle mine, så jeg ringede rundt til min fagbevægelse. På det tidspunkt, hvor mange af mine gamle venner og fagbevægelser, de var blevet ledere af en eller anden forbund. Så jeg sagde, prøv at skulle ringe rundt til dem. Så siger jeg, kan I ikke støtte det her projekt? Det er sgu da et godt projekt, det er ikke noget for jer. Det, om jeg nu mente, at der også var indre svinehunde løs i den danske arbejderklasse. Så ja, det er der i hvert fald, har set, at der sammen er stille i appen på Lilleværftet. Der er ingen tvivl om, at det er Lilleværftet, der er på til en helt store Rødborg. Ja, så det er der ingen tvivl om. Om jeg så også mente, at de tidligere socialistiske lande var indre svinehunde løs, ja, det var der også. Det var meget, meget tydeligt på den her. Og det kunne de simpelthen ikke lide. Mange af dem var kommunister og sådan noget, og støttede det der system, så de faldt også bort. Så alle mine gamle venner faldt bort. Så eneste, der støttede mig, det var simpelthen Harald Børsting, som havde en folk sammen med Lina Knudsen, og han gav mig 25.000, tror jeg. Det var 30.000, det har jeg jo ikke taget ind for. Og så en af mine venner, der har en folk, der hedder Funkfolk, han sidder jo ikke et sted her, som gav mig 25.000 også til at starte op på. Så jeg skulle lave hele det der kæmpe handling for 50.000 kroner, og det er fandme svært. Det kan man faktisk ikke. Alle andre har givet afslag. Det er altså helt utroligt, kan man så gøre. Få så meget afslag på en gang. Så hvad hedder det? Så jeg stod der uden penge, og så havde jeg sådan en drøm. Ja, jeg er ikke simpelthen, der tror på drømmen. Jeg sagde sådan en min kibitid, jeg så meget over. Jeg stod som kaj, sådan her, for sådan det. Og så var sådan noget mudder af vand, der blev brugt dernede, og så hvor vi vender sig og lavede mig bare øl, så de der store piger og andre, hun faldt i vand, vendte mig om og sagde, hold op, når faldt i vand, skal hjælpe hende. Og de, hvad hedder det, rejste op, smidte deres ølflasker, og i min drøm druknede hun. Vi fandt hende ikke, vi dykkede, men hun var forsvundet det der. Og jeg vågnede op, og jeg kan ikke huske, hvad jeg ringede til hende, hvad fandt jo, der var ikke noget i vejen med hende. Det handlede om et eget projekt. Det handlede simpelthen om, at altså, hvis jeg havde sprunget, havde jeg simpelthen reddet. Altså, jeg har nu mange svømmer, som er forbandt af, men hvis hun vender sig om, så er man død i den her branche. Så sådan er det bare, man skal virkelig tro på de her projekt. Og så gik det også op for mig, at dem, som jeg jo egentlig synes var mine idealer, altså de mennesker, der havde sagt fra til den jugoslaviske borgerkrig, de mennesker, der havde stået foran huset, hvor de var i gang med at voldtage deres tidligere landsbyboere her, og hvor de sagde, kom ind og vær med, så sagde jeg, nej, det vil jeg ikke, jeg vil faktisk ikke være med, hun var faktisk gammel god for mig, jeg var faktisk lidt smule elsket hende. Altså, hvis man er klar, hvis man siger det, så er det enormt farligt, så skal man blive skudt selv. Man skal også se, hvis man vender under forstanden af den, og lader være med at kaste stenen ind af jødens vindue, så er man simpelthen farlig for systemet. Og det kan være fuldstændig nyt for, at der er rigtig mange, der landede i øret, har været opfaldt begrebet omkring indre svinehund, kunne Schumacher endte i Auschwitz i øret. Så hvad hedder det?
Så det kan være farligt, at sige, tænker, hold da op for sølle, ikke? Så står jeg her som ny usprungende pladerhumanist, ikke? Og er pisse bange for, at jeg skal miste nogle penge. Hvor langt kan man komme ud? Jeg havde stadig mit smykkefirma. Så jeg gik simpelthen direkte ned til min værksted og ringede til min bank og bestilte 2 kasser firmasæks. Og ringede til chefkoncernen og bildte dem ind, at vi skulle i gang med en kæmpe satsning med smykker rundt omkring i hele Europa og skulpturer og sådan noget. Det var de meget interesserede i. Og jeg ville bruge dem som vores brændstofleverandør. Så de sendte mig straks 10 checkkort. Ja. Så hele handlingen blev lavet i 50.000 kroner. Og dækstensynse check fra banken og dækstensynse checkkort også. Det gik helt utroligt. Indtil lyset så også lukket. Banken ringer. Og siger, hvad fanden har du lavet? Og så, jeg har altså haft det usædvanligt søde bankrådgiver. Det har jeg stadigvæk her på kvinder. Her. Og så siger, så forklarer jeg, hvad jeg har lavet. Ja, jeg ved godt, hvad du har lavet, men du bliver nødt til at skaffe nogle penge. Du bliver nødt til at lukke dig og likvidere dig og hvad som helst. Men det var der så ikke noget ved, at jeg kunne skaffe penge. Men så var en af mine vandkunster gået i stykker på vandsystemet i Sevilla. Jeg var lige kommet hjem derfra. Og det var Baltica, der finansierede det. De ringede mirakuløs dagen efter og sagde til mig, at de godt ville erstatte den. Der sagde det. Og så vil de give mig 150.000, så skal jeg også have lov til at beholde resten af vandkunsten, der står faktisk på værkstedet stadigvæk. Fordi det var lige præcis de 150.000, jeg havde overtrukket min kaskredit med. Så jeg gik simpelthen, altså alle arbejder jo fejligt, og jeg synes ikke, nogen fundet penge. Så jeg gik simpelthen til banken med de der 150.000, jeg fik dagen efter sendte dem. Og så fik jeg den der altså, afleveret som bankrådgiver, og så også en lille smule til Sjæl. Ja. Det er faktisk Baltica, der er finansieret helt noget. Og sådan er det faktisk gået. Fremover. Altså jeg lavede store handlinger, men jeg er lige ved at gå for lidt hver gang. Men jeg har aldrig gået. Det sker til et eller andet, så gør jeg, at jeg bliver reddet til målstreg. Og jeg tror, man kun kan lave den her slags projekt på den måde. Altså man skal virkelig tro, at man kan virkelig fokusere fuldstændig vanvittigt, og så kan man gøre det. Det er mit, ikke fordi det er sådan særlig religiøst, der sker bare et eller andet, der redder op. Og jeg har også fået det lige ved at gå for lidt. Så hvis i dag læser, at nu er jeg gået for lidt, så skal jeg vide det på grund. Det er fordi, jeg har lavet et gigantprojekt, som så er. Og hvis du skyldes ikke har en ferie eller sådan noget. Ja. Det er ellers hendes opgave at ordne den tak, sådan lige ikke at falde rigtigt eller sådan noget. Så jeg har gjort noget rigtig klogt på det sidste. Jeg har investeret, altså jeg er sådan en kapitalist jo. Jeg har investeret i ejendom. 1994 købte jeg et stort fabrikskompleks på 10.000 kvadratmeter i Odense, så ud i det udspændere kvarter her. Og dagen efter begyndte det at stige. Jeg købte for 1,2 millioner, jeg har købt nogle yderligere ejendomme op. Jeg har 7 boliger til leje. Sød bolighaj. Men ikke med lov bolighaj, trods alt. Ikke? Jeg har også nogle erhvervsfolk, der lejer her. Så jeg har det område, og dagen efter begyndte det så at stige, og det område er steget til 12 millioner. Og det der pis med, at man ikke kan spise mursten, det passer overhovedet ikke. Det er bare noget, vi siger til vores mor. Det er jo ikke rigtigt. Det kan vi fint, det går over strålende. Ja. Og det er faktisk lige holdt op med at ringe om og spørge, om vi vil låne flere penge. Nej, det har jeg faktisk godt gjort det forleden dag igen, så der er begyndt at ske et eller andet lånemarked. Så jeg har lånt af skille millioner i den der ejendom, 4-5 millioner, og brugt dem til happening. Ja. Jeg synes, nogen de tænder på samtale i køkkenet, og nogen de tænder på. Ja. Jeg synes faktisk, at det er lidt sjovt, det med happening. Så jeg er faktisk noget så specielt som en selvfinansierende kunstner. Og det er jo så ikke, fordi jeg ikke vil have pengene af staten og statens kunstfond, som jeg har søgt hver eneste gang og sådan noget, ikke? De vil bare give mig en skid. Det er bare lidt skræk. Og jeg tror aldrig, de har tilgivet mig, at jeg klarer mig fuldstændig uden dem. Og det gør jeg til gengæld også, at jeg er fuldstændig urørlig. Så uanset hvem der nogensinde er ude, så er Odensebos, jeg heller aldrig nogen penge fra. Så jeg er noget så specielt som en selvfinansierende kunstner. Da Dansk Folkeparti er ærgeret os over adskillige gange, fordi de altid skriver pressemeddelelser om statens kunstfond og sådan noget. Så er der altid en eller anden, der er venlig og rigtig til at cirkulere, for slet ikke nogen dansk støtte. Så vil de pisse ud. Det er nemlig enormt svært at gøre noget ved en mand, der betaler selv. Det kan man faktisk næsten ikke. Det er meget, meget lettere, og det kan man sådan set godt forstå. Altså alle de der folk, der bruger de andres penge til at være kommunister. Det er faktisk lidt over råd, ikke? Men mand, der tjener sine penge på almindelig boligspekulation og den slags ting. Og så giver vi tilbage til de fattige, ikke? Jeg er sådan lidt rundt over. Det er, hvis det aftrækker sig en del respekt, langt, langt ind i den højre fløjens rækker. Så det er sådan, at jeg finansierer det stadigvæk. Altså, jeg søger stadigvæk, det lykkes, men stadigvæk ikke få noget. Jeg tror, at det er givet 80.000 med en fejltagelse engang. Men det er så, at det bliver nødt til. Og jeg har brugt rigtig mange millioner på det her. Nu
skal vi begynde at kigge undervægt og se. Det argument, der gav de folk, hvor svinehunden vil gerne i by og andre steder. For først er det ikke vant til svinehunden, jo, kan man så se. Og, jamen, det jeg var argumentet var jo, at den kunne ikke stå der, fordi den var fremme, og den var stor, og det skulle den jo være, den skulle både være stor og fremme. Ellers ikke andet. Nej, altså, jo, det, nogen mente jo så, at nej, i virkeligheden så bakker de op om projektet. Altså, det store, det der fordusen ved mine hatte, det er også, det skal jeg lige forklare, det er, at i virkeligheden kan man ikke lade være med bakker opkring. I virkeligheden at bliver man låst fast i det, fordi at jeg siger i virkeligheden bare det, som vi alle sammen er enige om. Det er præcis det, der står for den indre svinge, at vi alle sammen er enige om. Selv Dansk Folkeparti er enige. Det er det, der hedder danske værdier. De europæiske værdier, de menneskerettighederne, det der med behandling nogen, det vi alle sammen skåler for. Det store problem med mig, det er, at jeg tager det frygteligt alvorligt. Det er så ikke lige meningen. Men det gør så også, at jeg har låst det fast. De kan simpelthen ikke lade være med at bakke op omkring det. Det går simpelthen ikke. De kan simpelthen ikke undgå det. Så derfor vil det blive nødt til at bakke op omkring det, men så flytter de den jo så og kommer med nogle undskyldninger og sådan nogle ting der. Ikke? Så der er ikke nogen, kan man sige, politisk, der har gået imod den. Og sådan har det været, du er der, nu skal vi rundt og kigge på et tidspunkt, så skal jeg fortælle, hvad de har sådan her, ikke? Men de står altid for noget så urørligt næsten. Hvis man begynder at angribe nogle af mine skulpturer, så kommer man frygtelig på røven. Og det er det, der så sker jo. Fordi der er jo altid en idiot, der prøver jo. Så går det helt galt. Så det er lige pludselig ude, ligesom borgmesteren der, ude af en fuldstændig vanlig diskussion, som man slet ikke har regnet med. Og så kører det så. Og det er derfor, det måske er så magtfulde, de her skulpturer. Jeg har besluttet flere lande i Kina og Mexico og udvisning og... Ja, der er rigtig mange lande, der ikke vil have mig igen. På grund af det her. Det er jo usædvanligt. Tænk overhovedet at ryste den kinesiske regering. Skal der noget til, det at sige. Jeg har ikke stoppet det. Det er faktisk ikke til tosset. Så derfor er der et vist magtfuld, men de giver ikke rigtig nogen argumenter. De lader sådan ingenting. De prøver at... Jo, kunstkritikerne siger... Så siger de, jo, det er der nogen af dem. De har et argument. Det er, at de ringer til stedet som museumsdirektør. Så siger, prøv lige at høre museumsdirektør, at det er kunst. Så kommer museumsdirektøren ned og kigger på den. Og kigger over, det ligner måske over på museumsdirektøren, ikke? Det er i hvert fald ikke kunst, det er jo simpelthen svigt. Og så kan de jo sige, jamen prøv lige at høre, vi har byens museumsdirektør, vi har betalt. Har man jo lige en masse penge for at sidde ved det der museum og sådan noget, så derfor, og der er vedkommende og Statens Kunstfond og alle der har sagt, at det ikke er kunst, så er det selvfølgelig ikke kunst. Så derfor skal den fjernes. Det er klart. Så på den måde skal man lave et supplerende system, men det kører ikke så lang tid. Det fungerer meget godt i en kunstkreds, de fleste gennemskuer lige projektet, trods alt, altså hvad det er, de er ude på, ikke? Så ja. Nu skal jeg vist holde op, og så skal vi op. Det er noget, vi skal have rødvin, ikke? Jo, den her omgang, så trænger vi til. Ja, altså, på særligt, at jeg giver rødvin overpå, så jeg har sørget for at drikke løb.